Det startede i 1637, hvor en skrædder her i byen, en skrædder, ja, han var ikke noget bevendt som skrædder mere. Han havde haft bedre dage, men han blev syg. Og i mørkestuen, der sad hustruen og så tre nabokoner og vågede over ham. Og smådyssede, måske smådyssede. Men så pludselig, så rejser han sig i alkoven og hakker et stort slimestykke ud og ned i pispotten. De havde aldrig set noget af lignende, og det kørte rundt dernede i pispotten. Og de var helt overbeviste om, at det var noget ondskab. Det var djævelens værk. I de følgende dage, der kom der besøg fra øvrigheden, både den kirkelige øvrighed og den værtslige, og de skulle bese natpotten og dens indhold. Og ingen tog jo afgøre, om det var noget naturligt, eller om det var noget, der var påført af den onde selv. Underligt nok, så lader man ikke lægen, der faktisk bor herinde midt i byen, undersøge den. Han kunne måske have afgjort den og forkortet historien. Men det ender jo med, at man udfritter Didrik Hermans. Er der nogen, der vil dig ondt? Er der nogen, der har forbandet dig? Og han vil bare være i fred og blive rask. Men de bliver ved. Og han kommer i tanke om, jo, der var der en, der måske havde sat noget i ham. Fordi en dag var han kommet ind i Marens Blids skænkestue. Den hun passede sammen med hus og mand. Skrædderen Lauritz Blid var jo en af de bedste skrædder i byen og syede for de fineste folk. Og så havde Maren, for uden at hun passede både skænkestue og hus og børn, ja, så havde hun jo også forretningssans, den kvinde, meget aktiv. Men der var han kommet ind, Didrik Hermans, en aften og havde sagt, kan jeg ikke lige få et krus øl på kredit, for jeg har desværre ingen penge. Og hun havde taget ham i en nakke og i en bukserbag og havde kørt ham ud af døren. Du skal få ondt, skal du, og smidt ham ud på gaden. Kunne det være det? Kunne det være den trussel? Ja, det mente man da godt, det var da en mulighed. Og så gik rygtet i byen, og folk begyndte med de mærkeligste beskyldninger og mærkelige ting, der var sket, efter de havde skændtes med Maren. Måske havde de følt sig snydt i en forretning med Maren, og nu bliver det lige pludselig gjort til heksekunsten. Og så ruller historien. Nu skal Lauritz Blid Sørensen, som Marens mand hedder, han skal skaffe vidner, hvor hun kommer fra og hvor hun bor på, at hun er et godt kristen menneske, der ikke er i ledtog med fanden på nogen måde. Og så Didrik Hermans, den syge skrædder, der nu var blevet rask, han skal jo skaffe vidner på, jo, hun kan noget. Hun kan noget, som ingen andre kan. Hun er en heks. Og hun udfører mærkelige gerninger, og hun deltager i heksesabbatter. Og han går rundt i byen og skaffer sig vidner. Et af vidnerne, det er en ung pige, han antaster præcis hernede i slippen for at udfritte hende, og hun ved noget om Maren. For en tjenestepige var hernede ved Tanjas vandbrug for at hente vand til husholdningen, og i modsat retning, der kommer så Marens Blid, også med overspand. Det er ikke underligt, at de er stødt ind i hinanden. Se dig der for, din dumme tøs, sagde Maren til en unge pige. Og så ville skæbnen, at der en 2-3 måneder senere dør et spædbarn i den familie, hvor den unge pige hun går tjeneste. Og fortvivlelse, uvidenhed og overtro og alt, hvad der skal til, gejler hinanden op. Så ender det med, at man udlægger den her trussel hernede ved Talkes vandbrug som årsag til babyens død. Så det vidneudsagn mod Marens Blid, det er nok, som mange andre også blevet afvist i rådhusretten. Og det ender jo også med første gang der i 1637, at hun bliver frikendt og frisat. Men så blander kongen sig jo ind i hendes skæbne. Didrik rejser over og forelægger kongen sagen. I Ribe er der en kvinde, der udøver heksekunster, men man vil ikke gøre noget ved det. Det skal jeg nok klare, siger Christian den 4. Og han sender så et brev til lensmanden på Riberhus Slot, at man skal tage affære og arrestere kvinden og føre en sag. Og efter 8 måneder, så har man knækket Maren både på fame og sjæl, og hun indrømmer alt, hvad man forelægger. Jo, hun har været med til heksedans ude i Farup sammen med en række andre kvinder. Det var almindeligt anerkendt, at en heks på en sabbat, på en heksedans, så er der altid 12 med. Så når først Maren havde indrømmet det, så kunne hun jo nævne 11 navne på andre, der havde deltaget i samme heksefest. Og det ender jo med, at hun bliver dømt
og vidnerne strømmer ind. Og den 9. november 1641, der fører sådan på en kære ud til Galjebakker nord for byen, hvor man har bygget et bål op ved siden af Galje, med utrolig mange læs brænde. Og Maren bliver bundet til stigen og får et lod krudt bundet til ryggen, og bålet bliver antændt, og da flammerne blusser op, så sænker man stigen ned. Og ideen med krudtet er jo, at når det får kontakt med ilden, så sker en eksplosion, der skaber et vakuum, og Maren bliver kvalt. Derfor bandt man krudt til ryggen af heksene. Og det blev Maren sædvanligt.